Gefangene Marius Fiel, Sie haben 4 Stunden bis zur Vollstreckung. Es ist Ihnen erlaubt, Abschiedsbriefe an Ihre Familie und Geliebten zu schreiben. Kære elskede Gudrun, nu har klokken slået 11 og snart 12, og vi skal væk herfra. Vor Herre kalder os hjem til sig, og vi får det godt alle hos ham. Så godt som en menneske kan få. Elskede Tulle og lille Gulle. Ja, så skal jeg væk. Og nu må du hilse alle og sige til Stumpen, når hun bliver stor, at hun var fars pige. I må ikke sørge. I skal huske, der må være nogen, der falder i krig. Vestre Fængsel den 28. juni 1944. Kære Rimur, Henning, Mogens og Jørgen. Far skal nu dø fra jer. Det skal I ikke græde over. Jeg går bort med ære. Så farvel, kære. Jeg synes selv, det er en fattig afsked. Men det kan ikke være anderledes. Vi skal jo alle dø en gang. Nu måtte jeg ikke leve længere ved din side her på jorden. Men der er et liv efter det her. Og så ses vi igen. Stol på det, min skat. Før jeg begiver mig ud på den sidste lange rejse, vil jeg sige jer begge tak for de timer, vi har tilbragt sammen. Og ønske jer et liv vel. Eders Niels Kjær. Kære Tulle og Gerda, jeg ved, at I vil være med til at føre Danmark mod lysere og lykkeligere tider. Hvor hver mand frit kan tale, tro og tænke. Nogle af os må dø, for andre kan leve.